Forever young, I want to be Señor Caspa, caramba, qué alegría volver a verlo. Mire, yo estaba preocupadísimo porque yo estaba en Venezuela y entonces pensaba, ¿y cómo iría a ser el señor Caspa sin su bastón? Y entonces, bueno, yo, claro, yo responsablemente le traje su bastón. Mire, pero lo quiero decir, ¿entendés? Mire, vea. Ya, ea, banda, ea, tibé, fra, dig, stock. ¿Eh? Muchas gracias por su bastón, estaba muy sabroso. Yo. ¡Yane! ¿Yane? ¿Lina din CD? Nej, det ligner en mand fra Venezuela. Hvorfor er der en mand fra Venezuela nede i den kasse med CD'er? Der vil jeg godt lige have haft lidt mere forberedelsestid. Nej, ikke det der. Ved du hvad, jeg har bestilt Forever Young. Så kommer der en mand fra Venezuela og giver mig resterne af brødstokken. Er det dig, der har bestilt ham? Kasper, nu går det meget hurtigt. Svar ordentligt. Er det dig, der har bestilt ham? Ja. Nej. Nej. Så svar! Okay. Okay. Så er det godt, jeg har overvågningskamera på, hva' Bjarne? Så kan vi se, hvor den mand kommer fra. Så skal vi se, om der er blevet bestilt andre ting på min computer end Forever Young. Lad os prøve at se mit overvågningskamera. Helt ærligt, Bjarne. Hvorfor gør du det der? Hvorfor gør du det? Jeg ville bare godt lige prøve, hvordan det var. Det er jo åndssvagt. Nu har vi jo ham der fra Venezuela. Ikke? Mm. Ja, det er da åndssvagt. Kan du ikke se det? Mm. Prøv at høre, jeg har lovet mig selv, at jeg skal høre Forever Young, I Want To i dag. Den skal jeg høre. Og jeg har bestilt dem, og jeg vil høre dem i dag. Om så du skal synge den, og manden fra Venezuela, så skal jeg høre den, og det skal være nu. Synge den, så. Så skal jeg synge den. Det går meget hurtigt. Jamen, jeg vil høre den. Buscan dame, compadre. Forever young. Forever young. Forever young. Whether we forever young. I wanna live forever.